Velkommen til. Er lyden fin? Også nede bag. Hvad siger Joe? Lidt for høj? Jeg prøver at lade med at råbe så. Ja, velkommen til. Jeg har glædet mig til at se jer i små 24 måneder, siden at projektet her startede. I dag tager vi et kig på en status i Danmark. Så ser vi på vores viden og erfaringer fra de sidste 24 måneder, andres viden og erfaringer, og så ser vi til sidst på, hvad kan vi tage af handling i Danmark, og så selvfølgelig Basidia. Fantastisk billede. Er det ikke mere eller mindre sådan, de ser ud, når de starter i uddannelsessektoren? Så prøv at bruge 5 sekunder på, hvordan de fleste ser ud efter uddannelsessektoren. Hvad nu, hvis vi kunne bevare det smil, den entusiasme, lyst til læring, det med, at når man falder, så rejser man sig op igen. Det må næsten være det, som det hele handler om. Mit navn er Christian Hjort Lund, og jeg har altid været fascineret af, hvordan idéer går fra bare at være en idé til at udvikle sig til at være en bevægelse, og en bevægelse, som så skaber forandringer, enten forandringer i samfundet, eller forandringer i os som mennesker. De sidste 10 år har jeg brugt hovedsageligt på 3 emner: viden og uddannelse, blandt andet 4 år ved True North, hvor vi har arbejdet med på forskningsprojekter, børn og unge, alt fra Vollsmose til Rungsted. Internettet og online communities er en stor passion, og så har jeg arbejdet med iværksætteri. Min rejse, eller starten på Basidia, startede med bestigningen af verdens 6. højeste bjerg, Cho'o. Under forberedelserne fik jeg en blindtarmsbetændelse 3 måneder før, og må derfor aflyse selve ekspeditionen. Så stod jeg lige pludselig med en stor pose penge og et hul i kalenderen. Så jeg satte mig ned og spurgte mig selv, jamen, hvis jeg nu kunne vælge på alle hylder og skulle jagte et eller andet, hvad ville jeg så jagte? Et par måneder før det havde jeg fået et afslag fra en organisation, der bygger skoler i Afghanistan og Pakistan. Og så tænkte jeg, okay, som min far altid har sagt, forhandlingen starter jo først, når folk siger nej. Så jeg tog en one-way flybillet til Bozeman, USA, in the middle of nowhere, logerede mig ind på et vandrehjem, og så sendte min e-mail, hvor der stod, at jeg var tilfældigvis i nabolaget, og om jeg ikke kunne komme forbi. Det kunne jeg godt. Og så 20 timer fra Københavns rejse fik jeg så et afslag mere. Så tog jeg tilbage til vandrehjemmet, og så tænkte jeg, okay, nu mislykkedes bjergbestigningen og jobbet, og jeg har altid haft lyst til at gå all in på et eller andet, men har ikke rigtig vidst 100% hvad var mig. Så satte man ned og kiggede på min idémappe fra da jeg var helt lille, som indeholdt lidt over 100 projekter, hovedsageligt inden for internettet og uddannelse og personlig udvikling. Og det blev så til ét, nemlig Basidia. Og Basidia står for Basic Encyclopedia, tanken om at arbejde med at gøre grundlæggende uddannelse og viden tilgængelig for alle vores børn og unge. Og sådan som vi ser det, så grundlæggende uddannelse må på et eller andet plan være viden til at have det godt. Og hvad er så viden til at have det godt? Den definition er forskellig fra menneske til menneske, men alligevel så prøver vi at arbejde med, hvad er det, vi alle sammen så har til fælles. Læse, skrive og regne, lidt privatøkonomi, lidt sundhed og et par andre ting kan de fleste have glæde af. Hvis I ikke ved, hvad det første betyder, så er det hjem og spørge eleverne. Al vores kærlighed går til dem, vi arbejder med, og det er personer, projekter og organisationer, som vi hjælper med at skabe, dele, forbedre og distribuere eksisterende og nye videns- og læringsressourcer. Vi gør det af 2 årsager, for at skabe lidt flere af de første, og lidt flere af de sidste. Det var tanken, da det startede, og det er egentlig stadig tanken.